vi var venner. Carl. Han havde skrevet dit navn i sin hånd, da han skød sig. Du bliver nødt til at komme herover, Carl. Jeg skal til Bornholm. Jeg brugte de sidste 7 år på en sag om en pige, der blev fundet død op i et træ. Alberte Schneider-sagen. Han var din ven. Vi kendte hinanden, vi uddannede sammen. Det troede du vist. Han var jo fucking religiøs, altså. Alberte Schneider-sagen fuckede hele øen op. Rapporten antager, at hun bliver ramt derovre, ryger op, lander på grenen. Hvad fanden er hun røget helt derovre? Jeg havde et forhold. Jeg var forelsket i Alberte. Indtil hun blev gravid med en anden. Min søn er ikke morder. June. Du fatter ikke en skid. The Osiris Academy of Enlightenment. Det er klart, at jeg husker dig bag det. Jeg husker dig med. Det er fandme voldsomt at se nogen skyde sig selv. Har du brug for at tale? Jeg har brug for, at vi arbejder. Alberte var en del af alt det der. Rose, du kunne blive dem. Atu er vores spirituelle ledere. Rap belaster med alt det gamle lort, Carl. Han var så bange. Rose er derude, iblandt dem. Skal han være derfra?